Rask og Smidt på tur 2013. Det handler om to gutter og deres lidenskab for gamle knallerter, Pukken. De to personer, vi skal følge, er Rask, som kommer fra Skovlund, og Smidt, som bedre kendt som den ene halvdel af Høje Ro. Raskes Puk er en standard Puk Maxi. Smidts Puk er en maskine, der er selvforsynet med strøm via solceller og andet mekanik. Turen går ned gennem Sønderland og til Als. Der sejles over til Fyn, hvor den foreløbige plan er Sydfyn. Men meget kan ske. Kan maskinerne holde til den lange tur? Holder ruteplanen? Det er noget af det, vi skal følge her de næste dage på tistonews.dk, som se og høre lidt om det, de har oplevet i løbet af dagen. Så god fornøjelse.